Hej. I dag der vil jeg vise, hvordan man laver et nyt projekt i Capture. Derudover så vil jeg vise nogle af de projekttyper, der findes, og hvor det er en god idé at gemme sit projekt ind i Capture. Lad os starte. Når I åbner Capture, så er det to forskellige måder, man kan lave et nyt projekt på. I kan enten anvende starttiden, I kan også navigere op i File, og så vælge New, og så Project. Hvis I trykker her, så vil I lave et nyt projekt, og der kommer en ny dialogboks op, som spørger efter jeres projekttype og navnet til projektet. I skal nu navngive jeres projekt. I mit tilfælde kalder jeg det bare My Project. Når I har navngivet projektet, så skal I fortælle programmet, hvilken projekttype det er. De to, der bliver primært anvendt, er den øverste og den nederste. Det kan være lidt forvirrende i forhold til projekttypen. Derfor anbefaler jeg, at I enten vælger den øverste projekttype eller den nederste. Den øverste er PSPICE sammen med Schematics. Det vil sige, her får du mulighed for at kunne simulere på din diagramtegning, inden at man begynder at gå over til PCB-design. Det nederste, Schematics, er kun, som det siger, Schematics, hvor man indsætter symboler og laver diagramtegning, og herefter, når man er færdig med sin Schematics, så kan man gå over til PCB-layout. De to midterste bliver generelt ikke anvendt, og det er derfor, jeg kun anbefaler, at I vælger en af de her to. I skal også angive stien til jeres projekt. Hvis I vil have den lokal på jeres computer, så anbefaler jeg den standardmappe, der allerede er, som er den, der er lokaliseret i Cadence og Projects. I kan også trykke Browse og vælge en anden sti til jeres projekt. Tryk herefter OK. Og så spørger programmet, om projektet skal laves baseret på et eksisterende projekt, eller om det skal være et blankt projekt. Jeg vælger et blankt projekt, fordi så er det et helt nyt projekt, som man starter med. Tryk OK. Og I er nu oprettet et projekt, og er klar til at indsætte komponenter og lave diagramtegninger. I har nu lært, hvordan man laver et nyt projekt i Capture, og hvilke projekttyper der er. Tak fordi I så med.